Politistationerne i landsdelen har fået et nyt våben i kampen mod kriminalitet. Og her kommer man straks til at tænke på moderne metoder eller elektronik, men det er faktisk noget helt manuelt og et lidt gammeldags redskab, der i gennemsnit har skåret 28 dage af den tid, det tager at behandle en anmeldelse. Man skulle umiddelbart tro, at der var tale om et nyt IT-system, måske flere medarbejdere, men hos lokalpolitiet i Herning er hemmeligheden en helt anden. Det er så simpelt, og det virker. De har fået en ny reol. I dag har vi den 14. Og der har vi en enkelt sag, som vi skal have løst i dag. Det er næsten ikke til at famle ned, at det er så simpelt, og det virker så effektivt. Med den nye reol på politigården har betjentene i driftscenteret nu fået sat sagerne i system. Før var vi sådan måske nok lidt for traditionelle tænkende omkring det der med en sag, hvor vi havde sådan en tendens til at sige, jamen, den her sag, den kan lige vente, til vi får tid til at løse den. Og den der tid, den viste sig faktisk nogle gange, den dukkede ikke op. Men sådan er det ikke mere. Hver hylde i reolen angiver, hvornår der er udløbsfrist i en sag. Sager, som skal behandles hurtigt, ligger øverst. At vi er blevet effektive, og det kan man jo se på tallene. På et år er bunken af igangværende sager faldet fra 980 til 650, og sagsbehandlingstiden er i gennemsnit faldet med 28 dage. Jamen, det er pragtfuldt at se, altså det er pragtfuldt at være del af. På trods af også min skepsis omkring det, da det startede op, kan det nu være rigtigt det her? Det er jo enormt positivt at se, at det kan lade sig gøre, og fjerne et ekstra antal sager fra os, uden at vi skal faktisk til at løse stærkere. Og den hurtigere sagsbehandling gavner også borgerne. Hvor vi tidligere ikke havde tid til ret meget andet end at sidde og bruge den i sagerne, så har vi altså mulighed for at kunne løfte nogle andre ting. Når man går fra computersystemer til reolsystemer, går I også fra politibiler til hestevogne, eller hvad for at få? Det håber jeg ikke. Betjente fra Herning har blandt andet hjulpet politiet i Aarhus og Nordsjælland med at få systemet indført.